Hey Kasper, jeg har lidt lækkerier til dig. Det bliver godt nok kun for hylde 2, da det jo er den næste sjoveste, vi er på udkig efter, du og jeg. Der har været rigtig meget fokus på bøsserne. De skulle træde frem i sportens verden. Det tænker jeg, det er slet ikke gennemtænkt. Forestil dig Morten Olsen stå på sidelinjen og råbe: Hans Pilgaard, spil klatten! Nap bagerste stolpe! Det er slet ikke gennemtænkt. En tenniskamp, Sandbros, der står med 2 tennisbolde, klar til et serve-s. Et øjeblik så opmærksomhed, og du vil få et billede af, at han står med en stor, sort, modbydelig næredildo og skal til at lave et serve-s. Nej, det holder ikke. Jeg vil også gerne komme med nogle andre guldkorn. Det er, hvis jeg selv blev træner igen i ishockey, så det første, jeg ville investere i, det var en målmand. Surprise! Så ville jeg købe Pia Kjærsgaard som målmand. Hun lukker fandme ikke mange af de små sorte svin ind. Kunne du forestille dig, hendes ært i trussen ville være fuldstændig hævet, hvis hun kunne få lov til at stå og nappe det ene lille sorte svin efter det andet på målstregen? Tror jeg vist nok. Nej. Tjena Felix, jeg går og sysler lidt med lidt ting og saker i hovedet mit. Jeg tænkte på at skal gøre lidt seksuel undervisningen. Det der med bien og blommen, det går endda. Det er for gammeldags. Det går endda med det. Vi får åbne os lidt op. Åbne op lidt. Jeg tænker, det med bien og blommen, det holder inte med det. Vi alle kommer jo ihåg på med Ferdinand. Jamen Ferdinand, skal du inte ut og springe med de andre tyder? Nej, inte jo. Jeg vil hellere sitte her og titte på blommerne. Nej, det går inte mere, Felix, tænker jeg. Jeg tænker, at man får lærer manden, hur man finder klitten, og hur man gør med klitten, så man tilfredsstiller kvinden. Der bliver kvinden bedre også til at fortælle, om man er til hele eller halv, eller kvart år, eller hele jorden rundt. Eller himlen rundt hjørnet, som min svenske kompis vel sagde det. Jo, nej, jeg ved ikke, om det endda er på tide, jeg går sammen med Kalmar. Så kan vi jo lave en kvindelig hækkeløber sammen, hvis du forstår så den lille. Sander, luk bytten! Og så tager og hører dig lidt efter den gamle idiot her. Jeg har jo alligevel solgt en del skiver mere end du har. Okay, du kan slet ikke fisse. Din mor, hun har jo noget af en læderskede, den jente. Fy for katten, hun kan det der bis der. Det rager mig en bin. Hun kan virkelig... Nå, det kan hun. Hun kan virkelig slikke en softice, som man skulle tro, indtil en gang var det ikke det, man så. Fy fan i helvede. Den må være en læder efterhånden. Den må være tørret ind. Der har været et par fugtige sværler igennem, men den. Fy for katten, når det var et lille sidesteppe. Sander, du lukker bytten nu, når de gamle idioter snakker, så prøv en gang lige at lære dig lidt, ikke? Ja. Nej, jeg tænker også, Felix, at sætter du og filmer lidt med mig nu, Felix? Gør det? Nej, jeg er ikke klar til at give min stemmer endnu. Selvom Søren siger til mig, jeg lige er lidt for klar nogle gange. Det får han jobbe med selv. Han får jobbe med det selv. Ikke jo. Jeg åbner bare op og bliver så lykkelig af al den kærlighed. Og som jeg sagde til mine sanger i mit team, det er virkelig vigtigt. Hvis de virkelig vil, så kan de. De kan, hvad du vil. Og som jeg sagde, hvis du var bærens legoklods, så har du været en jordbærkage. Den sødme, den sommerdufter, den danske stemme du har, med den distortion og underklang og det løft, du ligesom har, det synes jeg, det skal du blive ved med at gøre dig. Og det har jeg sagt til allihop. Kom med ned i det for dunken og hele vejen op. Her bliver jo så fugtig i dåsen min. For jeg glemmer jo aldrig, dengang René Diffram ringte til mig og sagde, nye Lena, nu skal jeg vise dig klitten. Jeg tænkte, hur fan i helvede, nu ramler det. Og vi åkte i 4 stive timer. Og René, han havde taget badehætten på. Men vi åkte til Vesterhavet. Og det eneste jeg fik i klitten der, ja det var kun sand i klitten. Fy fan i helvede. Og René Diff, han sagde, den smager af saltvand. Men så kom jeg ihåg,
at Dr. Klam, han altid har sagt, en rigtig fitte, det første slik, det skal smage af pis. Ellers så er det ikke rigtig fjamsk. Norsk fjamsk. Så vi sagde altid på Oslobåden, kan jeg huske. Hvad er forskellen på en faxefad og en dansk fitte? Ja, faxefaden bliver ved med at smage af pis. Jo, det sagde vi altid, kan jeg huske. Nej, jeg tænker, at jeg får ikke gå ud den trusser i finalen. Nej, lydmanden blev dosset i hovedet. For ni ved jo, at når jeg hører en herrestemme, så ryger det lige i dossen min lille dosse. Og jeg tænkte, Felix, om dyr jeg skulle lege dosseskjul. 1, 2, 3 kroner for mig. Nej, jeg får ikke komme ud den trusser mere. Jeg kan lige så godt sige det. Nej, for lydmanden, han kunne ikke finde ud af, hvad fanden det var for en lyd, der var på de første optagelser. Det sagde brrrr. Det er jo fordi, der altid er gennemtræk, så når jeg ikke har trusser på, så mine pislakker, de er jo så lange som en Scandia-lastvogn. 646. I faren i helvede.